Her har vi et kvadrat opdelt i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 lige store dele. Vi har allerede set, at hvis vi farver en af delene, er det 1 ud af 9 af delene. Så er det 1 ud af 9 af delene. 1 ud af 9 af delene. Hvilken brygdel af det hele er den her lille firkant? Det er en 9. del af det hele. Hvad sker der så? hvis vi nu farver mere end en firkant. Så lad os prøve at farve dem her også. Og vi farver også den her i hjørnet her. Sådan. Hvor stor en del af det hele har vi nu farvet? Hver af de her små firkanter er en 9. del. Hver af de små firkanter er en ud af ni firkanter i hele figuren. Hvor mange af de her 9. dele er nu farvet? 1, 2, 3, 4 firkanter er farvet. Nu har vi altså farvet 4 9. dele af hele figuren. Og lad os nu gøre det hele lidt mere interessant. Den her, den her, den er opdelt i 5 lige store dele. Og lad os prøve at farve nogle af dem. Lad os prøve at farve fem af dem. 1, 2, 3, 4, 5. Vi ved allerede, at hver af de her små firkanter er en femtedel af hele figuren. Alle de her er en femtedel hver. Hvor meget har vi farvet nu? Vi har farvet 5 ud af 5 firkanter i figuren. Vi har farvet 5 fem dele. Hvis vi har farvet 5 fem femtedele, så har vi farvet det hele. 5 femtedele er altså lige med en hel. 5 femtedele er lige med en hel. Og nu kan du prøve at pause videoen og tænke over, hvor store dele af de her figurer, der er farvet. Og lad os prøve at se på den første herover. Der er 1, 2, 3, 4, 5, 6 lige store dele i den. 1, 2, 3, 4 er farvet røde. Det er altså 4 6 dele. Cirklen er delt op i 1, 2, 3, 4, 5 lige store dele. 5 lige store dele. Og 1, 2, 3, 4 af dem er farvet. Her er der altså farvet 4 femte dele. I den her figur er der to lige store dele. Begge dele er farvet der er altså farvet to halve af figuren. Og det betyder, at alt er farvet. Hele figuren er farvet. Hele figuren er farvet. Måske tænker man med den sidste, at den er delt op i 1, 2, 3, 4 dele. Der er farvet 1, 2, 3 af dem, så måske er der farvet 3 fjerdedele af figuren. Men det er dog ikke rigtigt, for delene skal være lige store. Den her røde del er meget større end alle de andre dele. Den er nærmest vanvittig stor. Der er altså ikke fire lige store dele i den her figur. Vi ses i næste video.